Netto! Laura! Victoria! Hallo. Er du klar? Ja. Far, mor, jeg tager lige ud og løber med Laura. Jeg kommer igen lige om lidt. Lad os gå. Men altså, jeg er lige blevet kommet her. Det stopper. Hvor kan du flytte starte fra? Jamen, det er Nordjylland. Men er I kæreste, eller hvad? Nej. Men altså, er det vel okay, er det? Det lyder faktisk. Hej. De var sikkert bøsser. Altså, ja, jeg begynder at komme til lidt sammen, men ikke mig. Altså, han får nyår. Hey, Laura. Du ved godt, den der trønd, det er et trønd i går. Ja. Det var noget af den der sti der, så jeg ved ikke. Ej, kom nu, jeg er der jo. Se. Vi to, kom. Det er det, han bare. Skal vi ikke vende om? Nej, vi klarer lige det sidste. Laura, dit snøbånd har gået op. Bare lige i forvejen. Okay. Mm!
Laura. Laura. Wir sind schon vor. Vodka. Nej. Vodka. Så der vil de skøre, når vi løber. Det er bare lige en eller anden film over på kirken. Det er ikke højt nok.